Jeg fyldte 16 det år og den sommer, hvor alting tog fart og blev anderledes. Jeg husker så uendelig mange ting fra den sommer. Solen højt på den lyseblå himmel, de flere lette skyer, havets brølen og de uendelige sandstrande. Fart, fare og forelskelse. Bål op i klitterne og ild i mit hjerte. Men mest af alt husker jeg Martin og Mathilde. Tænk, hvis vi bare kunne sætte os ind i bilen og køre væk herfra. Væk fra det her lille hul af en lorteby. Væk fra latterlige strømmer. Væk fra forventninger, forældre, skole, eksamener. Alt deres lortesnak om vores fremtid og alt muligt andet pis. Bare sætte sig ind bag rattet. Dreje nøglen og trykke speederen i bund. Bare fortsæt ud af byen mod nye eventyr. Hvad? Kunne det ikke bare være fedt? Bilen skred rundt, og jeg mærkede endnu et sug i maven. Jeg stirrede blindt til højre, hvor asfalten nærmede sig med lynets hast. Læs for enden af vejen.